Dagens træning, Camilla, hvordan gik det for jer? Det gik lidt som det skulle. Hallen her, den er lidt hård i gulvet, så vi tog det stille og roligt, men vi fik lavet de ting, som vi gerne ville, og Kenneth han fik kørt os lidt rundt, så vi kom op i gear, så det var faktisk udmærket. Gulvet var hårdt. Var luften varm? Ja, jeg har lidt varmt herinde, der skal fyldes lidt på. Og det er rigtigt, som Camilla siger, at vi skulle have en lidt let træning og sørge for at blive så godt som muligt klar til i morgen tidlig. Og en af de ting, der er vigtige, det er selvfølgelig, at vi ikke går hen og bliver trætte i dag og dehydrerer, fordi det har så varmt. Så vi tog det sådan lidt stille og roligt, selvom at der røg et par liter ned allerede, så det er ret varmt. Programmet for resten af dagen? Jamen altså afslapning, og nu har vi fået vores kære fys med herude, så nu skal der også have lidt behandling, og så bliver klar til i morgen tidlig. Og i morgen, der venter et par, I ikke har spillet mod før. Hvordan ser du dem? Jamen altså, vi kender ham lidt fra tidligere, hvor han er en type, der angriber rigtig meget og slår rigtig meget hårdt på det hele. Og hun er faktisk lige det modsatte, så det bliver spændende at se, hvordan vi lige får kringlet den og får lagt en god taktik. Men jeg er sikker på, at vi står helt klar i morgen tidlig. Held og lykke. Tak.